vej. Og marinerne har jo 2 både med ikke for at sælge dem, men mere for at vække interesse for det, der står på skiltet her. Nemlig Holbæk til Søs, det er det 7. juni 2015. Vi regner med, at der kommer rigtig mange ud og ser og oplever vandsporten. Hej Vicky. Hej. Så, og det er vores båd her. Jeg synes, det er flot. Der er fuld aktivitet her. Også over ved Krabbebroen. Og man flager over top mange steder i dag. Og flyvebordene forlænger lidt i dagens anledning. Og herude bliver der demonstreret kajakvendinger. Marinehjemmet sted. Og miljøtjenesten over bagved. Og her på plænen har dykkerne en stand. Og surferne her ved siden af. Og der bliver demonstreret lidt stand-up-paddling her. Vindsurfer har vi her. Der er legnet op til krabbefangst her. Og på morfars bænk, der ser altså ikke nogen endnu. Det kan være, der kommer det. Og herovre har børnene i gang i fangsten. Med net. Og værste holder udsalg. Minus 50%. Og der er gang i kiosksalget. Og ved siden af legepladsen er der salat med fjernstyr og både. Det lyder rigtig sjovt. Her har Claus udstillet en motor og tager en god snak med kunderne her. Det er sjovt, fordi det der gule skilt, Ja. Det var et, at vi fik med, da vi var ude og købe sådan et eller andet restsalg, restlager. Så fulgte det med, og vi vidste sgu ikke, der stod 50% senere. Vi finder sgu noget skrald. Glimrende skilt, ja. Det er fint. Det er rigtig fint. Det er på udstillede varer, ikke Hans? Det er på udstillede varer, det er ikke inde i forretningen. Nej, det er på udstillede varer. Ja. Rasmus med kajakkerne her, og der er så 3 almindelige og en børnekajak for oven her. I den ene side, og herovre har vi også plads til 3 kajakker. Så rummet bliver indrettet rigtig godt. Ikke Rasmus? Absolut. Ja, det vi er meget tilfredse. Ja. Der er fuld aktivitet over det hele, og mange optimister er kommet ud her.
Hvad er det, I demonstrerer her? Hvad er det, I demonstrerer her? Det er miljøtjenesten og det udstyr, vi bruger i vores daglige arbejde til opfiskning af miner og sprængstof. Ja, så det er forsvarets miljø og deres udstyr her. Og de er jo også beredskab, så de kan risikere at blive kaldt væk. Ja. Marinehjemmeværnet her har lokaliseret nogle sten under vandet, og kan også tage billeder af dem, den får vi senere. Og ishal, det går at stryge, nu det bliver varmt, det er et par 20 graders varme og solskin, det er jo herligt. Og herover har Bauhaus en lille stand. Og her i Stendals Grillhus, der har NV Pro indrettet sig og producerer burgere, som man kan købe for en 50'er. Og der er en dejlig behagelig varme her. Hvor mange broer er det? Vi er i gang med at løse quizzen her. Billede, der er af... Og herinde i sejlklubben, der kan man få lidt at vide omkring krav til forskellige ting. Salas, søvejsregler, speedboatsbogen. Altså, jo flere man laver, jo flere møder er. Det er dejligt at se alle de børn hernede, Rasmus. Ja. Ja, så er vi i Tursejens lokale, og der bliver serveret kaffe og kage. Har der været nogle stykker inde og spise? Ja, der ser formanden og fruen. Er du med, Daniel? Nu skal du lukke døren. Der er sandelig fest i Flagning her. Har vi 2 katamaraner liggende. Lunde og Bast. Der er klar til at vise frem for gæster. Og kigger man ud over havnen, så er det også et festligt syn. Nu er der kommet et par vandcykler ud herovre. Man skal jo lidt at drikke til madpakken. Der er til 2. Der er til 2. Ja, ja. Der er nogen, der ser bomber i biler, eller i kaj, vi kommer på båden, eller et eller andet, der står på kajen, som vi ikke rigtig ved, hvad er. Så kan vi neutralisere det med den kanon. Og den kan skyde igennem metal og træ, og nu vil så bare være et pap, fordi så vil se, hvor ikke nogen af jer kommer til skade med sprængstykker over det hele. Så Søren, han er blevet iklædt en bombevarme, og den er rent faktisk, hvis 500 gram springer lige foran ham, en meter væk, så kan han overleve. Og man vil nok gerne have fri næste dag, men han kan overleve. Så den er rigtig god til beskyttelse, når man skal op og placere vores kanon tæt ved bomben. Så Søren, han vil stille og roligt gå op og placere bomben, eller placere kanonen. Kanonen der går så hurtigt ind, og det er også så meget masse inde i kassen, at den ødelægger det kredsløb, så bomben af sprængstof ikke kan blive sprunget, og derved kan vi uskadeliggøre den. Så man gør det, man kalder en disruptor. Altså man splitter tingene af, det kalder man populært de der våben der, og det er disruptor. Så er I klar? Ja, en lille knald. Er du happy? 30 kilo vejer den nu. Og jeg skal hilse at sige, at den er rigtig, rigtig varm, den der dragt. Når vi er på øvelse, så skal man have meget, meget, meget vand med. Hvordan det er? Jeg kan det.
hvad skal vi sige? Nu kommer børnebørnene. 200. Det er ret sgu nok. Der er nogen, der får sig en lille hyggelig slur her. Kan I fange nogle hundestejler? Søspejderne er også mødt op i dag. Weekenden her.
vi sidder hjemme bag. Jeg er skabt til åbne biler, jeg vil have det, jeg bor. Hej, hej. Nej, I holder jo i solen. Ja, der var lige Ja, smæk på lige da vi kom ind. Ja. Musik der. ja. Du må ikke snakke derinde. Nu er de holdt op forløbet. Ja. Det var ikke så længe siden. Vi har røget jo også meget. Hvad er der i smittor? Ja, det er sådan en, der kravler ud. Ja, det er helt svin. Ja. Det er brødene på, så brænder de jo. Ja. Det går ikke. Der er Jørgen Havnefod med sin datter Silje. Silje, nu skal du lige kigge her. Hvor er Birgitte henne? Silje. Hvor er Birgitte henne? Nu er den slukket jo. Hvor er Birgitte? Ved du ikke, hvor hun er henne? Så er hun gået? Er hun ude at danse? Er hun ude at rejse? Hvad laver hun så? Hun er til fødselsdag. Nå, til fødselsdag. Okay. Ved fætteren. Nå, okay. Næste år skal hun være med, ikke også? Jeg sidder og afstikker politik. Det er skræmmende. Det er jo nok flot, du har klaret det. Jamen, skal der op ad morgen? Pas på, jeg ser. Skål, Peter. Er du selv, der skåler med dig? Det er
kilo og fundet det pas. Sådan. Det klarer vi fint. Det klarer rigtig fint. Heini, hvor har du gjort alle sønnerne? Er de udenfor? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Men samme område. Jeg skal se, hvordan det er blevet lavet. Vi ses rundt i landskabet. Og allerede fra 8-tiden har morgenbrødsholdet været i gang. Og her til søndagen, der er der morgenmad fra Føtex, sponsoreret af Føtex. Og der har vi lige to, der er på forsiden. Det er godt, du er med i det, John. Ja, det er godt.
Jeg tager lige lidt video her af søndagens travle kontordame ved Aarhus her. Ja. Nej, hun har noget. Ja, men August, vil du trække den heldige vinder? Skal vi se, hvad der står på? Nu må jeg lige høre, hvem det er. Der står Jesper Frydland Ravn. Jesper Frydland Ravn? Ja. Okay. Vi skriver det ned og slår det op på vinduet over ved havnkontoret. Det gør. Okay. Det var Holbæk til Søs 2015. Et stort arrangement 6. og 7. juni, hvor jeg håber, mange har nydt nogle gode timer i marinaen.